De maskeklædte. 2020 er året, hvor folk opdagede, at sygdomme dræber mennesker koldt. Overraskelsen var stor. Hvor kan vi klage? Vi har brug for en mor. Lad os stå sammen hver for sig, så vil alt gå i stå, og systemet dele dig og mig. Socialisering blev ydt. Vær bange for din næste. Isolation var det nye nyt. Når du tager din maske på, bliver du til en superhelt, og virus kan dig ej nå. Men børnene blev bange. Rejserne blev lange. De maskeklædte var mange. Tillykke til verdens lederne. Folket blev splittet, for og imod er nu siderne. De, som stiller spørgsmål og reflekterer, er blevet banditter, som forbøder, og masserne dikterer. Jorden er det smukkeste sted. Her kan vi leve i ro og i fred. Lad os acceptere, at vira og bakterie er en naturlig del af os. Lyt til naturen og lad den regere. Lyt til den lille dreng i kejserens klæder. Han ved, hvad han taler om, når løgn og bedrag regerer.